Hej og velkommen til Katrines kanal. Jeg hedder Katrine, og jeg er underviser på billedskolen i Tvillingehallen inde på Vesterbro i København. Nu skal I høre, at vi skal lave en tegneleg, som hedder Find 5 fejl. Og den leg, den kender I muligvis alle sammen godt. I dag skal vi bare selv lave den, altså tegne den. Ved I hvad? Kom lige med ned på papiret her, så kan jeg bedre forklare, hvad det er, der skal foregå. Vi skal tegne en tegning. Og jeg har valgt, at det skulle være katte, og det er fordi, jeg hedder Katrine, og mine første tre bogstaver, det er K-A-T. Det bliver til en kat. Katte er også meget gode til den her leg, fordi det er et forholdsvis enkelt dyr, forstået på den måde. Den har to ører, den har to øjne, den har en næse og nogle knurhår, og den har den her krop. Så vi kender den alle sammen, og så kan man lege med den. For eksempel så kan man lave en sur, og man kan lave en lidt gladere, og så kan man justere på deres kroppe, men vi kan stadig godt se, at det er en kat. Så kat er en rigtig god oplagt tegne ting at tegne. Nu skal I se, der skal ske det, at vi skal den her tegning, jeg har tegnet her, som I så også har tegnet en tegning, den skal vi have kopieret over på det her papir. Ulala, hvordan gør vi det? Det gør vi ved, at vi skal finde noget lys, og det lys, det finder vi over fra vores vindue. I de fleste rum er der et vindue. Og ellers kan man bruge det, der hedder et lysbord, men nu bruger vi altså vinduet som et lysbord. Så ved I hvad? Vi mødes lige over ved vinduet. Nå, til den her tegnelej, som vi skal lave, der skal I som sagt have det her blanke papir, hvor ikke der er noget på. Og nu skal I se, jeg har hørt, der findes sådan en magisk hånd, den kom der. Så skal I have noget tape, og et rigtig godt bud er sådan noget malertape, fordi det ikke ligesom bliver ved med at sidde fast på en rode. Så skal man selvfølgelig sørge for, at det er, eller det ved jeg ikke, det kan man jo ikke styre, om det er solskinsvejr, men at der kommer lys ind ad vinduet, er altid godt. Nu skal vi se, vi gør bare lige sådan der. Det må være fint. Hov, jeg lavede en fejl. Høj, høj, høj. Det er jo omvendt. Vi skal have jeres tegning herop. Der kan man bare se. Nogle gange så går det lidt for hurtigt. Ved I hvad? Vi tager lige fat i den magiske hånd igen. Den kom der. Og nu skal I se, det er jo sådan her. Det er den her vej. Ja, ja, selvom man har lavet den mange gange, så kan man åbenbart stadig blive forvirret over sig selv. Det er en god idé, at I tegner det med en forholdsvis fed sort tus. Fordi så er det nemmere for jer selv, når I skal have den kopieret over på det andet papir her, det blanke. Nu skal I se. Nu propper vi det blanke papir på. Nu har vi allerede tape på. Det er smart. Og det sætter I sådan der, så de to papirer, de sidder lige oven på hinanden og flugter. Kan I se, hvad der sker nu? Det er næsten magisk, det her. Nu kommer tegningen simpelthen frem. Men nu skal I høre. Det, der er det vigtige, det er jo, at det er find 5 fejl, så I skal faktisk undlade at tegne noget. Det er det, der er det vigtige nu. Så nu starter jeg med at, lad os sige, vi tegner hele den her krop op. Og så kommer det sjove, når det er, at man tegner oven på den streg, som ligger nedenunder, ikke? Sådan der. Nu kan I se, at jeg kan for eksempel undlade at tegne den der arm. Skal vi prøve det? Så jeg laver et mønster her og udfylder. I må rigtig gerne, man kan jo justere sværhedsgraden alt efter, hvor meget man synes, man kan overkomme i sin tegning. Det vil sige, hvis man har tålmodighed til det, så tegner man for eksempel en masse mønstre, og så bliver det ekstra svært. Men det kan også være, at man vil prøve at holde det enkelt. Jeg tror, jeg laver øjnene, jeg laver næsen, munden, og så laver vi, skal vi undlade et knurhår? Sådan der, ikke? Nu undlader vi den, og vi undlader armen. Vi tegner stadig den her. Godt. Det var første lille kat. Og ved I hvad? Jeg tegner videre, og så mødes vi, når den er tegnet færdig.
Nå, så er vi tilbage ved bordet, og jeg kan sige, at der var sindssygt varmt over ved den der rode. Det var ligesom, jeg ved, sådan en sauna. Den stod bare brager ind. Nå, nu skal I se. Bup, bup, bup. Nu har vi 2 identiske tegninger. Næsten. For det er de jo ikke. Der er 5 ting, der er undladt at blive tegnet på denne her, men som er blevet tegnet på den her. Og nu er planen, at I skal finde nogen, som selvfølgelig ikke har set, at I har tegnet det her, og vise dem til dem og lave lejen, at de skal finde, hvad det er, der mangler. Og I kan selv vælge, hvor svært og hvor nemt I ligesom gør det her for jer selv og for dem, der skal gætte lejen, eller gætte det, der mangler. Det kan I sidde og ligesom og lege lidt med. Ja, så